Og så den her video, jeg viste dig, hvordan Danny Knudsen poster sig selv, skrådstræk som Mobil News 37, Danny Film Productions og alle mulige. Men jeg vil vise dig, hvordan han poster sig selv. Han siger, Lukas Nielsen, Lukas Nielsen har sendt hacktrusler til Danny, og det tror jeg jo ikke på, fordi Lukas Nielsen er ikke sådan en, der kan hack. Han kan heller ikke. Hvorfor skulle han sende hacktrusler? Hvorfor skulle han det? Hvordan? Kan du svare på det? Nej, jeg kan nemlig ikke. Men jeg synes lige, du skulle tage dig sammen, før du ser noget på nogle videoer, fordi at du sender selv hacktrusler til folk, og jeg har selv et bevis. Hvis jeg ruller lidt ned her på siden, så kigger lige her. Slet denne video, hvis ikke du vil have din kanal lukket. Ups, Danny, også er der ikke lige dig selv? Nå, hvad to? Ja, det er det vist. Og jeg var lige til Random Music and More 04. Du skal ikke lukke den, du skal ikke slette den her video, den skal lige have for altid, så folk de kan se, hvor dum han er. Jeg synes bare, du skal tage det sammen, Danny, og lad være med selv at sige noget, før du gør det selv. Fordi du siger, at du er næsten en hacker, og det er han jo ikke. Du siger, at du ikke er en hacker, men du poster sgu da dig selv, der er slet en video, hvis du ikke vil. Men du kan jo ikke, du kan ikke hack. Det er så, du kan, det er bare sidde og spille Minecraft hele tiden, og tror du på computer, og redigere dine videoer, og har alle de bedste ting. Det er nar.